Det her, det er bare det perfekte sted at ligge og sole sig. Jeg elsker det her. Det er fedt. Fedt. Det er som om at være i drømmeland. Man kan ligge sig bagover og nyde solen. Og så kan man overhovedet ikke finde nogle dinosaurer fra fortiden. Jeg hader dem. Men jeg tror allerede, vi har fået besøg af en. Hjælp mig! Hjælp! Mit hoved. Hvad er det? Nej! Nej. Hvordan går det så? Jeg synes, det går strålende. I hvert fald her for os. Ja, vi hørte der nogen skrige, og vi har lige fundet ud af, at det var de her dinosaurer. Så vi vil nødig møde nogen. Nej, ja, okay. Det vil vi ikke. Nej. Men jeg tror lige, vi har mødt en. Hjælp, skyd den! Benny derovre. Jeg har vist fået besøg af nogle irriterende dinosaurer. Eller, altså, bare en. Men den ser nu alligevel ret farlig ud. God. Hjælp! Mit ben. Jeg kommer! No. Nej. Den kom til mig. Hjælp! Hjælp mig! Vi er frie! Ja, min motor så i hovedet. Vent lige. Det var bedre. Så. Nå, men vi ses i næste episode, hvor den dinosaurus ikke er med længere.